Laminat, MDF, krydsfiner, spånplade. Hvad er de alle sammen for nogen, og hvad bruges de til? Ja, spånpladen, det er en plade, der er lavet ud af spån. Savsmuld, der er presset sammen under højt tryk, sammen med lim. Og så har man altså fået fabrikeret en meget regulær plade, som er samlet af simpelthen savsmuld. Og man kan se det på pladen her, det er små spån. Og den her plade er i sig selv ikke særlig god i regnvejr. Den suger rigtig meget vand til sig, og så bliver den blød og knækker. Men alligevel er der rigtig meget, der er lavet ud af spånplade. Din dør i huset, dit køkken, din fjernsynsmøbel, din sofa. Rigtig meget kan være lavet af spånplade. Men så er det oftest pakket inde i laminat. Og nu bliver den lige pludselig hårdfør over for vand og slid. Men indeni er det stadigvæk bare en spånplade. Laminatpladerne her fås i rigtig mange farver og rigtig mange overflader. Og hvis du har bygget noget ud af spånplade, så får du selvfølgelig lige pludselig sådan nogle kanter her, hvor der ikke er laminat på. Men der kan man altså få laminat, som passer til overfladen, og den kan man stryge på, og noget skal sættes på med kontaktlim. Krydsfinerspladen, det er en meget, meget stærk plade, og man kan næsten se det på den her. Det er små, tynde finerplader, der er limet sammen på kryds, og det gør den altså stærk i alle retninger. Det er typisk en beklædningsplade, den ligger under dit paptag, den er måske beklædning på væggene ude i garagen. Den bliver også brugt i møbelindustrien, og man kan også selv bruge den til at lave bordplader for eksempel ud af. Men man skal lige vide, at den flosser altså rigtig meget, når man skærer den, så det er skarpt værktøj, og det er elhøvel bagefter, og så kan man behandle den og lakere den, så er den jo faktisk meget flot sådan her. Et andet sted, hvor man bruger en plade til møbelindustri, det er den her, som også hedder en møbelplade. MDF, Medium Density Fiberboard, og det lyder rigtig pænt, men i bund og grund er det også bare en spånplade. Det er bare meget, meget finere spån, nærmest støv, som er presset sammen under højtryk og lim, ligesom den almindelige spånplade, bare meget finere. Den er rigtig nem at arbejde med, og når man har skåret i den, så flosser den ikke på samme måde, som de to andre fætre her gør. Og så er den nem at pudse og lave pæne kanter på, og når man spartler den, så kan den lakeres, og så har man bare et rigtig flot møbel. Se, det var lige lidt om de tre forskellige plader her, og nu har du måske lidt mere indsigt i, hvilken plade du netop skal bruge til dit projekt.